Frederik, 3-2 nederlag til Herning. Har du et bord til den kamp? Ja, så altså, vi er ikke klar i de første to perioder. Det er, gider vi ikke spille hockey. Det er som om vi ikke, ligesom der er nogen, eller altså hele holdet ikke kunne sætte sig op til årets vigtigste kamp. Og så i tredje periode kommer vi igen og får rettet lidt op på det, men det er jo ikke nok. Altså, det er bare ikke acceptabelt. Nej, det virker nemlig lidt som om I slet ikke var med på skøjterne de første 40 minutter, men det kom I i hvert fald i anden periode. Nu sådan en som dig selv, nu så jeg, du spillede for eksempel med på Metallica-kampen i går med Herning der. Har det spillet lidt ind? Nej, egentlig ikke. Det er den mentale forberedelse i dag. Altså, vi har haft nok tid til at komme ned og slappe af, så det kan vi ikke bruge som undskyldning i dag. Men I har jo stadigvæk chancer for at blande jer i medaljekampen. Nu har I i morgen i den sidste kamp, hvor I skal møde Odense. Hvordan ser du den kamp? Det er en kamp, vi skal komme ud og buller på og lave så mange mål som muligt for at have en chance for at få guld med hjem. Så vi skal bare brage igennem det i morgen. Det er vores eneste mulighed. Altid. Tak skal du have. Rigtig god kamp morgen.